Hvis plastik var guld, så ville det igen her. Her. Eller her. I Danmark bliver over 90% af alle plastikflasker genbrugt. Men problemet er, at den her slags plastik er mange penge værd, mens den her er ingenting værd. Og uden værdi, så ender det med at forurene miljøet. Og det er ikke godt for vores fisk eller for min fremtid. Derfor vil jeg gerne præsentere Pantsat, et nyt pantmærke, der giver alt plastik værdi, så det er værd at samle op. Sådan her fungerer det. Hvis det er plast, og det ikke er A, B eller C, så er det Pantsat. Sugerør, emballage, selv min elskede indjørning. Samle det op, tag det med til et sushi på Pantsat-dagen, og så laver vi værdien om til noget, der er endnu bedre end penge. Sushi! Vi ved, det kun er en start. Men tænk, hvis det ikke kun var lidt sushi, der accepterede Pantsat. Tænk, hvis alt plastik i hele verden fik en værdi.